Sidder der nogen der? Nej, du kan bare tage. Har du noget imod, at jeg... At du... Sætter mig? Okay, du sætter dig. Nej. Nej. Nej, altså, det har jeg ikke noget imod. Værsgo. Må godt være helt ærlig overfor dig. Fordi jeg er blevet brændt af i aften, og du ser også ud som om, at du måske er blevet brændt en lille smule af. Så jeg tænkte bare på, om du har lyst til at gå med hjem til mig og dyrke ekstremt vild uhemmet sex. Det var så ikke lige det, hun sagde. Jo, det var det, hun sagde. Nej. Mellem linjerne, det var det, hun sagde. Nej. Jo, det var det. Nej, det var det. It would be short-lived. If my hangover was a fortune, it would be spent. If my hangover was love, it would be long lost and forgotten. And I